lige, lige var i øveren, og ja, vi skulle ja. Øve. Nu vil vi lige synge lidt et omkvæd af en sang, som hedder Se mig i øjnene. Ja, ja, okay. 3, 2. Kunne tænke dig at se mig i øjnene, når du taler til mig. Du sender sms'er, når jeg har brug for dig. Kunne tænke dig at røre